Så kan vi. Godt. Martin, hvad er det særlige ved din profession? Hvad kendetegner dine kernekompetencer? Jeg mener selv, at jeg har sådan et specielt lærerjob. Jeg har ikke et helt almindeligt lærerjob. Godt nok har jeg 21 lektioner og underviser i fag i udskoling. Men derudover så varetager jeg forskellige funktioner på Søndermarkskolen. Jeg er først og fremmest skolens SSP-medarbejder, og så arbejder jeg også frivilligt med vores klub, som vi har, Sønderbro Floorballklub, som er blevet anerkendt i både i Danmark og i hele Europa for arbejdet med integration. Derudover så har jeg elevrådet, hvor jeg er kontaktlærer, og til sidst så laver jeg også et arbejde, som foregår efter elevernes skoletid, som går ud på at give dem intensiv danskundervisning. En lille gruppe på 6 elever, som får lidt ekstra danskundervisning. Et hold, vi kalder turbodansk.